Ah, altså, men vil I vide, hvad jeg hader? Så er det... Først så er det den her trøje. Den kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke lide farven. og så er det, når jeg skal optage et eller andet, og så fejler det, og så er jeg nødt til at optage forfra. Men jeg synes, det første, jeg optog, det var så godt. Det er så dødirriterende. Det giver mig stress. Optager jeg rigtigt, gør jeg godt. Fordi før der optog, jeg med mit webcam, og det er bare det værste lyd, man får ud af den, så måtte jeg ændre til mit headset. Men det er ikke det, jeg skal snakke om her. Det er en, som jeg har været fan i et godt stykke tid. Sådan siden 2007 eller sådan noget. Eller 2006, jeg kan ikke huske det. Det er altså lige meget. På YouTube, han hed først Son Michael, eller Son Michael. Det, han hedder egentlig Son Michael, men jeg har altid sagt Son Michael for en eller anden grund. og ham har jeg været fan af siden... Ja, det har jeg sagt. Sådan 2006-2007. Så skete der noget, et eller andet mands YouTube-kanal blev slettet af en eller anden grund, eller sådan noget, tror jeg. Så lavede han en ny, og den hedder så Michael Eriksson. Altså, hvis jeg skal sige min mening om ham, og hvad jeg synes om ham og sådan noget, så... Altså, hvis jeg skal beskrive ham, så er han sådan en person, som... Han kan sige, hvad der passer ham, og han kan sige det på den måde, det passer ham, og hvad som helst... uden at lyde irriterende, eller som en troll, eller som en hater, eller noget som helst, kan sige hvad som helst, og man tænker bare, hvor har han ret? Man tænker aldrig, hold nu kæft, man tænker altid, hvor har han ret? Og så også alle hans videoer, der er ikke en eneste video, hvor jeg har tænkt, det var godt nok kedeligt, eller hvad det lige, det gik ud på. Han gør altid noget godt ud af sin video, han laver altid noget fedt ud af sin video, og det er... Hvis du spørger mig, så synes jeg, at han er en af de allerbedste YouTubers, gamer-YouTubers, tuberters, her på YouTube, og jeg synes, at han tjener mange flere subscribers, end han har lige nu. Han har sådan 350 eller deromkring, og jeg synes, det er alt for lidt, når han er så god, som han er. Men altså, ja, hvis han lyder sådan som en interessant en, som I gerne vil kigge på, så er der en link i beskrivelsen, som skulle være dernede. Der er sådan en knap, der skal man klikke på, hvis I gerne vil se beskrivelsen. Ej, jeg synes bare, det er komisk, at nogen ikke ved, hvorhen beskrivelsen er. men, ja. Så Michael, han er sådan min største YouTube-fan. Ham jeg er mest fan af på YouTube, kan vi bare sige. Lige for tiden. Han er mega fed. Og den bedste danske YouTuber, hvis I spørger mig. Så tjek ham ud. Subscribe til ham. Og så... Ja. Gør ham en tjeneste. Gør mig en tjeneste. jeg ved, der er nok ikke så mange, der kan se, at der er så meget tjeneste for mig i det her. Men jeg synes bare, at... Af en eller anden grund, så har jeg en følelse af, at hvis I subscriber til ham, så gør I mig en tjeneste på en eller anden mærkelig måde. Og I gør selvfølgelig også ham en stor tjeneste, så... Beskrivelsen, der er et link til hans kanal, og så se nogle videoer, hvis I synes, han er interessant. Subscribe. Han er 20 år. Hvorfor skal I vide det? ja, tak fordi I sådan en video, og så ses vi snart næste gang, og Michael... keep up the good work.